3,5 gange 7. Hvad fanden er det? Ja. Man skal ikke vide alting. Sådan. Der er kommet post. Et dejligt rødt brev, og også en pakke med laks fra søde fiskepål. Nej, lækkis. Så, Gregory, det er morgen. Så er der dejlig iskold tartelet fyldt. Og lækker lun havresaft til dig. Vær så artig. Nej, brevet er fra vores gamle ven. Kridtefar. Nej, vores gamle tegnekammerat. Nej, sikke. Han har sendt glansbilleder med af vores allesammens hyggebjørn. Den syge hyggebjørn. Se, Gregory. En hyggebjørn. Kære Dusk og Bumholdt. Jeg skriver til jer, fordi jeg forleden fandt min gamle skitseblok i en af mine mange hatteæsker. Jeg var, som I sikkert husker, ganske talentfuld. Men det blev der alt sammen sat en brat stopper for, da jeg i 1971 mistede alle mine fingre i en grimmer elevatorulykke. Siden da har jeg boet i et gammelt telt under Østerport station. Jeg lever kun af støv og lidt te. Mennesker har jeg slet ikke kontakt med. Venlig hilsen, lille Oscar, Kridtefar Olsson. Trist. Se, hvad jeg har fundet, Bumholdt. Hey. Et gammelt billede af Kridtefars favoritkunstner, nemlig Heimrat Nielsen. Heimrat Nielsen, der jo desværre i dag er et overset og nærmest glemt talent. Men, Bumholdt, skulle vi ikke tage på museum og få billedet vurderet? Der er ikke noget, jeg hellere vil. Gregory, tag træsko på. Nu skal vi på museum. Museum? Jeg kan godt lide den land. Men den har problem. Jeg skal klare den. Sådan. Vi troede, I havde det meget bedre. Lægen sagde jo. Lægen er en løgner. Jeg har det helvede til. Hey, nu skal jeg altså lade os sove. Jamen, så går vi. Vi kommer igen i morgen. Nej, for helvede. I skal sgu ikke komme igen. Vi er ubeskrivelige smerter. I skal lade os være. Hvordan ser det ud? Det ser skide godt ud, Axel. Godt. Jeg går ud og henter hende. Jeg ordner bordet. Ja. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg tror bare ikke, at du kom. Ja, men det gør jeg, fordi jeg... Marianne! Okay, men det vil jeg Marianne! rigtig gerne. Ja. Det snakkes vi lige ved om, ikke også? Vi snakkes ved. Surprise! I dag er Mariannes fødselsdag. Hurra! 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 Nej, hvor er I søde. Tak. Selv tak.
Er det til mig? Ja. Kom, Rikke. Kom. Hvor hyggeligt. Skal jeg åbne den nu? Nej, hvor er I søde. Ja, det er ikke så slemt. Nå, det kan du lige være. Skal du prøve det på? Ja. Nej, lad lige være med det. Sexy girl. Hvad har I tænkt jer? Jenny har glemt sin cardigan. Du skylder mig 300 kroner, Aks. Ja, det er godt givet ud. Goddag, unge dame. Vi skulle tale med udstillingsleder C. Brandt. Et øjeblik. Tak for det. Tak, Gregory. Nej, du har besøg. Pæn goddag. Goddag. Ja. Goddag. Vi skulle tale med C. Brandt. Ja, det er mig, Charlotte Brandt. En kvinde. Fascinerende. Hvad kan jeg hjælpe med? Ja, vi skal have vurderet et billede af Heimrat Nielsen, som vi har medbragt. Ja, så. Og sådan er det. Ja. Ja. Jamen, vi har jo også en udstilling ovenpå, som I måske var interesseret i at se lidt på. Ja, det kunne da være spændende, ja. Ja. Så lad os gå ovenpå. Ja, lad os skrive Kunst det. er godt, ikke? Jo, det Ja, det er det. Ja. For mange mennesker, der er kunst vel vigtigere end mad, ikke? Jo, mad kommer jo nok i første omgang, men måske på linje. Aha, spændende. Ja. Nå, så kommer vi så herind, ja. Så vil jeg gerne vise jer et værk herinde af en amerikansk konceptkunstner, der hedder Floyd Harrison. Værket hedder Coming Home og er fra 2005. Og vi er utrolig glade for at have fået mulighed for at vise det her. Ej, du må helst ikke røre ved det. Det er jo et utroligt dyrt værk. Jeg tror, det ville kunne blive solgt for Hvor meget? omkring 900.000, hvis jeg ikke tager helt fejl. Så Det er en drømmeseng. det er det, ja. Blandt andet. Nu er det jo ikke kun en drømmeseng. Nej, der er også tomat, ja. Og tv. Du skal... Jeg får lyst til, at vi skal have kigget på vores Heimrat Nielsen-maleri. Ja, men lad os prøve at gøre det. Ja, har de tid? Gregory, Ja. Glimrende. det er jo et ægte Heimrat Nielsen. Ja, men jeg kender ikke Heimrat Nielsen. Nå, Har aldrig hørt om ham, faktisk. mærkeligt. Ja. Han er en af de største. Det var sgu meget sjov lille historie. Det er sgu altid meget rart med en god historie. Det er meget sjovt med historie. Jeg synes sgu, det er så skønt, det at have noget sammen. Ja, det er rigtigt. Så er man ikke alene. Det er lidt ligesom at være social, ikke? Sig mig engang, Sød Fritz, findes der egentlig stadig socialister? Ja, der er vist stadig en sød lille håndfuld tilbage. Det er sgu da flot, at de bliver ved. Ja, det er sgu flot. Det er rigtig, lille Poul. Men sig mig, lille Poul, var der egentlig ikke noget med et valg her for nylig? Jo, det kan da godt være. Hvad stemte du egentlig? Jeg var ude at sejle. Hvad med dig? Jeg var fuld den uge. Ja, det lyder dejligt. Vi har det jo dejligt lige meget, hvem der vinder. Det er nu meget sjovt med valg, ikke? De er søde, ikke? Og hyggelige. Alle har det alligevel godt i lille Danmark. Vi har det godt, lille Poul. Og ved du hvad? Nu er jeg sgu også blevet dejligt fuld igen. Så kan man ikke rigtig mærke noget. Nej, sådan skal det være. Skål, Sød Skål, Fritz. lille. Livet er godt. Livet er meget godt. Men også morsomt. Mere morsomt end godt. Det er meget skægt. Det er meget sjovt. Mere sjovt morsomt. Det er meget sjovt. Det er meget skægt. Det er meget skægt. Skål, lille. Sød Vi har Fritz. det godt. Vi har det godt, ikke? Så, lille frøken Brandt, nu skal du se ægte
ægte kunst. Real art. Real Det art. er en helt anden boldgade, vi er over i nu. En ægte Heimrat Nielsen. Jamen lad os se på det. Ja. Hvad giver du? Ikke så synderligt meget, tror jeg. Der er jo ikke meget dybde i maleriet, og jeg tror, det er malet af en amatør. Hvad? Amatør? Heimrat Nielsen? Ja, som der sagt. brændte ihjel i sit atelier, Som sagt. fordi han led for kunsten. Men i dag er han glemt, ikke? Det er Bjørn Nørgaard og Per Kirkeby og Trampedag det hele. Men hvor er de ægte kunstnere? De brænder ihjel. Frøken Brandt, kan du ikke se svitterens stærke liv, der vælter herned som et vandfald? Og det stærke, erotiske skæg, som breder sig ud af billedet, og den liderlige forpande, som også ligesom siger, Dag, jeg vil tale med dig. Præcis. Ja, jeg vil nok sige, jeg synes ikke, at det er så overbevisende malet. Pjat. Jamen, Nu står der heller ikke Heinrich hernede. Det er sådan noget. Heinrich, hvem er Heinrich? Heimrat. Heimrat Nielsen. Jamen, han har vel skrevet noget Han andet. har sit synonym, det er Biver. Biver. Okay, Ja. der kan man bare se. Se den brille. Ja. Den er jo lige til at tage på. Hov, det kan man ikke. Det er malet. Er det malet på? Så stærkt er det, Charlotte Brandt. Men så må... Og nu kan det være nok, Jamen, så siger vi for tak. du er helt gagag. Nu har jeg fået nok. Og sådan er det, Charlotte Brandt. Hvad sker der inde bag den pæne facade? Krabber løber rundt. Det lille søde pige ansigt. Sander vælter ned. Ja, men jeg tror, at de skal gå hjem og hænge det op hjemme hos sig selv. Altså, Ja, jeg det tror... kan du lige østpærsk regne med, at vi skal. Jeg tror ikke... For nu går vi, Charlotte. Det er godt. Nu har jeg fået nok. Nu har vi fået nok. Prøv. Chat. Gregory. Kender ikke Heimrat Nielsen. Gregory. Vi skal hjem. Pak sammen. Nej. Har du spist? Vi skal jo hjem og have laks. Nu er du jo helt mæt. Rejs dig. Rejs dig. Så, ud med os. Vi skal afsted. Ja, Ali. Kom så, Gregory. Ja, ikke mere tomat. Ja, farvel og tak for i dag. Ja. Farvel, frøken Brandt. Du kigger. Hvad du ser? Du er ikke med. Hvem er du? Du er heller ikke ved. Man skal ikke vide alt den ting. Jeg skal sige dig. Jeg kan godt lide dig. Sådan. Nej, jeg forstår ikke nutidens såkaldte kunsteksperter. Og det her, det er da et pragtfuldt og levende maleri. Laks. Nå, musik. Glæde, sjov og spas, se det er livets græs. Alvorligheden er en fælde. Kaskader af forlig, er drømmens kompromis. Virkeligheden er et svin. Vi går rundt og søger livets svar. Fra Køge via Bonn til Zanzibar. Og mens vi søger blindt på verdens eng, så ligger svaret hjemme i vores seng. Di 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 di, di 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 di, di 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 di, di di di. Du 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 du, du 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 du, du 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 du. Ha ha ha!